Helsingørs Kulturpris er en anerkendelse og en opbakning til en kunstner, kulturperson eller et kulturprojekt, der gennem sit arbejde giver andre muligheder for oplevelser, refleksioner og inspiration, som er en vigtig del af det gode liv. Med prisen ønsker Nordea-fonden og Helsingør Kommune at støtte et projekt, der er til glæde og inspiration for mange og skaber synlighed om kunst og kultur i kommunen. Det er store ord, men årets modtager af kulturprisen lever til fulde op til ordene. Derfor så er vi glade for at kunne tildele Hammermølle Teatergruppe årets kulturpris 2017. Fordi både jer som deltager, men også os, som har været ude og se det, må man sige, at Hammermølle Teatergruppe er noget helt særligt. I 1988 der så egnsspillet i Hellebæk dagens lys og er fortsat lige siden. Hvert andet år så bæres forestillingen frem af et stort hold af ildsjæle, der sætter tid og kræfter til for at få den ene imponerende forestilling ud over scenekanten efter den anden. Et hold, der samler kulturelle kræfter på tværs af hele Helsingør Kommune og bæres op af en fælles idé og vision. En blanding af dygtige amatører og professionelle. Blandt andet fra Teaterbøtten og Ungdomsskolens Musical giver Hammermøllens egnsspil den kvalitetsmæssige klangbund, som I er så kendte for. Og udadtil er I med til at sætte Helsingør på landkortet for stedet, hvor man udvikler talenter, der brænder for teater og musik og er med til at fodre det professionelle miljø. Samtidig så er Hammermøllens teatergruppe også stedet, hvor generationer mødes, og der er plads til alle. Omdrejningspunktet for teatergruppen er Hammermøllen og Hellebæks historie. Foreningens formål er at fremme interessen for lokalhistorisk amatørteater og medvirke til, at der skrives og opføres forestillinger med lokalhistorisk islæt. Og med denne baggrund formår I at skabe relevant og levende lokalhistorie, der tiltrækker over 2.000 mennesker i sol. Og så står der med stor fedstrækker og regn. Vi vil gerne hædre denne indsats og jeres utrættelige engagement, der gør, at Hellebæk og Hammermøllens historie når ud til alle kroge af kommunens grænser, og også over. I skaber drømme og liv, I får sat mennesker i spil, I udfordrer os, I skaber traditioner, I skaber kultur, og I bliver ved. Det vil vi gerne vide. Tillykke. Skal have... Det tror jeg, jeg skal. Er det Jamen først og fremmest så vil jeg sige tak til selvfølgelig dommerpanelet, som har udvalgt os, og også dem, som har peget på os som potentielle modtagere af kulturprisen i år. Jeg har vidst det mere end et par dage. Den flok, som står bag mig, har vidst det i cirka en halv time eller noget, så det var en positiv overraskelse. Jeg synes, det ville være synd, hvis de skulle have overraskelse helt herinde i salen, så de har fået det ved på forhånd. Og så selvfølgelig et stort tak til Nordea, som er med til at give den her pris. Og jeg forstår også, at jeg har siddet i dommerkomiteen, så I har også været med til at vælge os. Det er altid rart at få den form for synlig påskyndelse af det arbejde, som vi gør, som Henrik han så ganske rigtigt sagde, i sol og i regn, og guderne skal vide, at både i år, men også tidligere år, der har vi været ret kraftigt ramt af regn. Men som jo nogen oplevede, både ved premiereforestillinger og andre forestillinger i år, så er der bare et mega sejt hold på scenen bagved, som bare spiller videre, fordi det der var smådråber, det er jo ikke nogen, som er noget, som kan genere nogen. Og tusind tak for det. Og tak til Helsingør Kommune, vil jeg sige, også i forbindelse med prisen, men i særdeleshed også for at være en rigtig god samarbejdspartner og en tro støtte igennem rigtig, rigtig mange år. Både, skal vi sige, pekuniært i de tilfælde, hvor der er brug for det, men i lige så høj grad ved den der synlighed, der er på vores premiereaftener, hvor I kommer ud og overrækker røde roser til samtlige vores skuespillere. Plus folket bagved, det er noget, som bliver sat rigtig, rigtig stor pris på. Det ved jeg for alle. Og en stor tak til holdet bag. Nu er der kun en brøkdel af vores skuespillere og medlemmer i øvrigt, som er her i dag, og tak for det, fordi ellers havde vi været mange flere end tilskuerne, og det havde måske været en ubalance. Men ikke kun tak til skuespillerne, også tak til alle de folk, som igennem 30 år har hjulpet bagved
med at få etableret de stykker, som vi har spillet. Det gælder selvfølgelig både forfatter og instruktør, men også dem, som nu sidder Holger her et eller andet sted, så jeg lige før. Det er ombagved, ja. Som gider komme med en skruetrækker, eller en hammer, eller en sæv, eller hvad det nu er, der er brug for, for at få bygget tingene op. Fordi det er et stort arbejde hver eneste gang. Men vi gør det glædeligt, fordi som Henrik siger, der kommer 24-25 mennesker, nogle år op til 3.000, og ser forestillingerne, at det er en fed fornemmelse for os alle sammen, at vi kan få lov til at levere et godt produkt, og hvad hedder det, blive godt modtaget. Vi er jo ikke ungdomsteater, nej, men vi har rigtig mange unge mennesker med. Vi har faktisk skuespillere fra 4 til 80 år, så det er jo sådan både en børnekulturpris og en seniorkulturpris, vi får, kan næsten have noget. Og vi har også skuespillere, der har været med siden 1988. Vi har også publikummer, som er kommet hvert andet år i forestillingen siden 1988. Så der er rigtig meget tradition og videreførelse af en kulturel event, kan man sige, i Helveg Ulsgaard-området. Tak for pengene. Ikke mindst, fordi de falder på et rigtig tørt sted. Vi vil gerne til næste år, hvor vi har 30 års jubilæums. Ikke forestilling, fordi det har vi ikke i de lige år, det har vi kun i de ulige år, men vi kunne alligevel godt tænke os at lave et eller andet til næste år, som ligesom markerer, at det er nu 30 år siden, at vi havde den første forestilling ude på Havnemøllen. Så tusind tak alle sammen, og så vil vi godt have lov til at spille på nummer. Jeg skal skynde mig at sige, at vi har ikke været samlet og opført eller sunget eller noget som helst andet det her, siden den sidste forestilling, som var den 14. august. Vi mangler også en del af vores normale solister og så videre i numrene, så I må tage det sådan lidt med forbehold. Vi er måske lidt rustne, men vi håber på, at vi kan køre det igen. Yes.